Ej, prøv at se, jeg løber ude på siden af vejen. Det er onkel Paul, der løber på vejen. Skud. Jeg har smidt den. Sådan, den ligger lige her ved siden af Peters fod. Hold op. Hvor mange folk her. Og så ligger 60-skudsmagasinen inde i sengen derinde. Finde på noget ammo til dig, eller hvad? Men du har ikke nogen noget at have det i, eller hvad? Nej, en ammo boks til mig. Hvis jeg kan smide væk. Det er historien har vist, at det er jeg ikke. What up, motherfuckers? Jeg ser det sjovt ud. Det ser fandme skægt ud, når man bare går og ligner. Og vi skal ikke ud til fejl, han er syg. Har lavet nogle film. Kom jeg af mig. Jeg kunne bare se det her komme ind i rummet, så står der bare you are restrained. Jeg kan lige tjekke det. Vi kan tjekke det gear nu, Paul. Nu indhenter jeg endelig. Svetlana. Ved om der er fisk og zombier. Fisk og zombier. Eller fisk og zombier. Zombier, der har været fisk. Og der kan altid være nogen på havnen. Nej, jeg er her. Jeg er sammen med Thor. Lige foran dig. Jeg er lige bag ved Thor nu. Ej, det er fedt nok det her. Det minder lidt om ham også. Hvad siger du, Valdemar? Ja. Jeg spiser simpelthen baked beans og bliver hydrated. Hvad? Hvor skider du mig igen? Nej, det var ikke mig den her gang. Jeg har kun gjort det en gang. Og måske kunne jeg have et magasin, den her spytte her til. Den der fill syringe der, Paul, med dit blod i, ikke? Ja. Jeg har haft noget tid nu. Kan vide, hvad der sker, hvis jeg sprøjter tilbage i der? Tror du, det bliver dårligt? Okay. Undskyld.